Begår du samme fejl, som mange mennesker gør, når du skal ud og anskaffe dig en ny kat? Jeg hedder René Skal, jeg er internatsleder for Kattens Værn i Aalborg, og jeg vil her fortælle dig, hvordan du undgår at begå den fejl. De fleste de vælger at gå ind og kigge på Den Blå Avis, Gul og Gratis, Facebook, for at se, om de kan finde en kat. Mange af de katte, du kan finde, de er gratis. Jeg vil dog fraråde dig at vælge en gratis kat. Det er fordi, at en gratis kat oftest ikke er gratis. Du skal have katten neutraliseret, vaccineret, øremærket. Den skal også have en ormkur. Så der er rigtig mange udgifter forbundet med at anskaffe sig en kat. Hvis du derimod vælger at få en kat fra et internat, så får du alle de samme ting for kun 900 kroner. Samtidig så er du med til at støtte Kattens Værns arbejde for vilde og herreløse katte i Danmark. Og du er med til at hjælpe en lille fyr som Kubo her med at få et nyt hjem. Hvis du kunne være interesseret i at adoptere en kat fra et internat, så klik på linket herunder. Og så kommer du direkte ind til vores adoptionsside, hvor du kan se nogle af alle de dejlige katte, der er klar til adoption. Alternativt så kan du altid ringe til os. Hej.